Hvis du er en af dem, der sender mails fra Outlook til en kanal i Teams, så bliver det fra nu af meget nemmere, for der er kommet et værktøj til det i Outlook. Hvis man skal sende en mail fra Outlook til Teams, så kan det jo lade sig gøre, fordi hver kanal i et team i princippet fungerer som en del postkasse. Den har derfor sin helt egen mailadresse. Hvis man klikker på de tre prikker ud fra kanalen og vælger få mailadresse så kan man her se mailadressen på kanalen. Og klikker man på kopier, så kan man tage mailadressen med sig. Indtil videre har det været lidt besværligt, fordi man har skulle kopiere mailadressen ind, når man vil videresende eller sætte kanalen på som CC i et svar. Men nu er der kommet denne knap i Outlook, så nu er det hele meget nemmere. Hvis jeg klikker her, så kommer denne boks frem. Her kan jeg skrive navnet på den kanal eller chatgruppe jeg gerne vil sende mailen til. Sådan her. I det her felt kan jeg skrive en besked til resten af teamet. Og hernede kan jeg vælge om den vedhæftede fil skal sendes med eller ej. Det vælger jeg at gøre, og så klikker jeg på del så bliver mailen automatisk sendt direkte over i den valgte kanal, og teammedlemmerne har nu mulighed for at diskutere den her mail, inden vi eventuelt svarer på den. Den vedhæftede fil bliver automatisk uploadet til filer og bliver placeret i den mappe, der hedder E-mail Messages, som systemet selv opretter. Så med knappen Del i Teams er det nu blevet meget nemmere at sende mails direkte fra Outlook og over i en kanal i Teams. Hvis man ikke har den her knap endnu, så er det fordi, at den her opdatering ikke er slået igennem endnu, men den er på vej.